godt have opdateret den her tegning, fordi eltavlerne de står forkert. Jeg har altid godt kunne lide både matematik og fysik, men også sprog og kulturelle fag og merkantile fag. Og så eksportingeniøruddannelsen, den kombinerede det hele. Så det synes jeg passede rigtig godt på mig. It's very important that we have a clean working environment. Clean work environment equals an effective employee. Man kan også sige, at eksportingeniørlinjen den er jo lidt bindeledet mellem ingeniøren og ham, der sidder i marketing eller i salgsafdelingen for eksempel. Så at du har en lille smule fra hver verden. Du kan forstå synspunkterne fra en ingeniør, men du kan altså også forstå synspunkterne fra en fra CBS. Så gør det dig ligesom til et vigtigt værktøj i en større virksomhed, og specielt en større virksomhed, som for eksempel gerne vil gå internationalt. Før produktet så bliver launchet, så skal vi have det testet real time. Eksportingeniørerne kan blande ingeniørfaglig viden med merkantil viden og meget stor sprogforståelse. So, hello and welcome to the GBE Consulting Group presentation. Det vil sige, at eksportingeniøren vil typisk være en, som er ude og sælge produkter globalt. Inden for eksempel IT og tele, det kunne være medicoindustrien, det kunne være maskinindustrien, det kan være hvor som helst. Jeg sidder i en afdeling, der hedder High Speed Separators, og det vi hovedsageligt leverer, det er separatorer til bryggerier, hvor at hovedprocessen det er, at gær det bliver separeret væk fra øllen, så man får en dejlig øl. Jeg har det rigtig godt. Det er en rigtig fed virksomhed at være i praktik i. Jeg synes, det er sindssygt spændende at sidde og følge med i forskellige projekter og se, hvordan de bliver udført, og de problemstillinger, der også opstår, og hvordan man så kan løse dem, og det er vildt spændende. Det er jo ikke separatorerne i sig selv, jeg synes, der er fedt. Jeg synes, det er projektudførelsen at få leveret en separator. Det er det, der er fedt. Jeg var i praktik i et firma, der hedder Ruhr Defense. De laver våbensystemer, alt fra kampvogne til cybersecurity, til kommunikationsudstyr, til militære applikationer. Det var super, super fedt. For eksempel, vi skulle sælge noget til specialstyrkerne i Estland, så der assisterede jeg en af salgsagenterne. Var med ham og ligesom hørte, hvordan han gjorde og snakkede med ham. Det har været utroligt spændende, stort set det hele faktisk. Inden jeg kom i praktik, der var jeg i Australien, i Melbourne, på udveksling i et semester. Så helt fantastisk. Nu sidder jeg og har med andre kulturer at gøre, men det havde jeg også især dernede. Og det var ikke kun australier, der var også folk fra hele verden, der søger til Australien og Melbourne især. Det var vildt interessant at være med i. Det har helt sikkert været mega fedt og en oplevelse, som jeg ikke ville være foruden. Jeg tog på et study abroad semester i 6 måneder på et universitet i Thailand, i Bangkok, som hed Gazettes Art University, som er ligesom en kombination af ingeniør, agriculture og business-orienteret. Man kan sige, at den asiatiske kultur den er virkelig så meget anderledes på så mange forskellige måder. Så jeg tænkte, at det kunne være en rimelig god idé for mig, også bare for mine videre kompetencer, ligesom at have den her forståelse for den asiatiske kultur og den asiatiske tankegang, og hvordan de faktisk gør tingene på. Det har virkelig gjort et stort indtryk på det, og så også bare, at du har været et halvt år ude i den store verden. Du er meget mere selvstændig, når du kommer tilbage. Nu vil vi kunne se, at stoffrekvensen har ændret sig fra 128 kHz ned til 12,8 kHz. Noget af det, som Rohde & Schwarz de udvikler og sælger, det er network analyzers, oscilloskoper, det er signalgeneratorer, som de så sælger til virksomheder, som udvikler elektronik. Det spændende for mig er som eksportingeniør, at jeg kan komme ud og tale med kunden. Så kan det være et oscilloskop eller network analyzer. Det er ikke så afgørende for mig, men jeg kan godt lide, at jeg får muligheden for at prøve at komme i dybden med produkterne og samtidig have den her kommunikation og relation med kunderne. Så skal vi ind og kigge på den der serie der, som er de håndholdte spektrumanalyser. Hvis jeg kun havde haft en merkantil eller en kommerciel uddannelse, så ville jeg ikke have samme baggrund for at kunne tage den dialog med kunden, som jeg har.
Hvis jeg kører den nedad, så vil man kunne se, hvordan rekordlængden den ændrer sig. Jeg har aldrig set mig som matematisk, jeg har heller aldrig set mig som sproglig. Men koblingen mellem de to forskellige faggrupper var det, jeg egentlig faldt for. Og det er også det, som jeg har fundet i det her job. Bestemt, at man skal kunne kommunikere, men der må godt være lidt dybde i salg ved at skulle sætte sig ind i de her produkter, så man ikke falder helt hen. Det er også rigtig hyggeligt at studere ude i Ballerup. Man taler sammen på kryds og tværs af retninger og årgang. Den stemning, den kan jeg rigtig godt lide. Det er super fedt. Der er god stemning herude, og folk er flinke.